I 1700-tallet opstod den amerikanske revolution, hvor det endelige opgør er, hvad vi kender i dag som den amerikanske uafhængighedserklæring. Det var en krig mellem Storbritannien og de 13 britiske kolonier, hvor der blev kæmpet en kolonial magtkamp mod politiske og økonomiske kræfter. Det er fandme vores, mand! Det er vores, mand! Det er min, mand! At der den 4. juli 1776 blev holdt et kongresmøde, hvor nogle af de mest centrale personer og indflydelsesrige personer var. Adams, USA's præsident. Magtfuld politiker Benjamin Franklin. Politiker Thomas Jefferson. Ved mødet blev den amerikanske uafhængighedserklæring underskrevet. Oplæst de vigtige punkter af den erklæring, som vi i fællesskab er blevet enige om, og som jeg at alle mennesker er skabt lige, at de og deres skaber har fået visse umistelige rettigheder, at regeringer er oprettet mellem mennesker for at sikre disse rettigheder, i det de udleder deres berettigede magt af de regerede samtykke, at blandt disse liv, frihed og stræben efter lykke, at det når en regeringsform bliver ødelæggende for disse formål, er folkets ret at ændre eller afskaffe den og indsætte en ny regering, i det fastlægger dens grundlag på sådanne principper og ordner dens myndighed på den måde, der forekommer det, bedst egnet til at virkeliggøre det sikkerhed og lykke.